vil gerne bevise via et direkte bevis, at hvis x er lige, så er x i anden også lige. Så først så skal vi sikre os, at x faktisk er lige, og det kan vi gøre ved at sætte det op som værende lige med 2 gange n. For hvis n er et naturligt tal gange med sig selv, så vil det altid være lige. Så derfor så er x også lige. Nu vil vi jo gerne undersøge x i anden, fordi det er det, vores bevisning vi drejer os om. Så vi skal altså sætte i anden på begge sider af lighedstegnet. Så kommer til at stå x i anden er lige med 2 gange n i anden her. Det kan vi altså også skrive på en anden måde, så det bliver lidt mere overskueligt her. Vi kommer lidt mere ind i det. Så der kommer til at stå 2 gange n gange 2 gange n, fordi det jo netop var et lige tal, ikke her? Og det kommer så til at stå som værende lige med 2 gange n gange 2 gange n her. Nu kan vi altså se, at x i anden det faktisk må være lige, fordi vi kan se her på n gange 2 gange n, som jo er et lige tal, at det er ganget med 2, ligesom det var heroppe her til at starte med. Og ergo, så må x i anden altså være et lige tal. Okay, så hvis vi har et indirekte bevis og gerne vil bruge det, så kan vi fx tage en sætning som, at der findes uendelig mange naturlige tal, og bruge det indirekte bevis for at bevise, at det er rigtigt. Vi kan starte med at sige, okay, jamen, vi må antage, at det modsatte det er rigtigt, hvis det her det skal være et indirekte bevis. Så vi må antage, at der altså findes endeligt mange naturlige tal, og så vil der også være et tal, som er det største. Lad os kalde det e. Det er altså det største naturlige tal. Men vi kan altid sige e plus 1. Vi kan altid lægge et tal til det største naturlige tal, vi kender. What? Og derfor så kan vi jo bevise, at jamen, så må e jo ikke være det største naturlige tal. Og derfor må der være uendeligt mange naturlige tal. Så via det indirekte bevis, så har vi bevist, at der findes uendeligt mange naturlige tal. Dag. Hvis vi skal bevise, at kvadrat 2 er irrationelt, og gøre det med et indirekte bevis, så skal vi starte med at antage, at kvadrat 2 det er rationelt. Og hvis et tal er rationelt, så vil det kunne skrives som en uforkortelig bryg. Altså, at kvadrat 2 er lige med m over n, hvor at den så er uforkortelig bryg. Så vil vi gerne have fjernet kvadratet herover, og det gør vi ved at sætte de anden på begge sider, så vi får, at det bliver 2 lige med m i anden over n i anden. Og derefter så vil vi gerne have isoleret m, og det gør vi ved at gange n i anden på begge sider, så vi får 2 n i anden er lige med m i anden. Og hvis man ganger et tal med 2, så bliver det selvfølgelig et lige tal. Og derfor vil det betyde, at 2 n i anden, det er lige med m i anden. Og hvis 2 n i anden, det er lige, så er m i anden også et lige tal. Og hvis m i anden var et lige tal, så vil man kunne skrive det som f.eks. 2k i anden. Og det kan man så skrive som 2n i anden er lige med 2k i anden. Og hvis du så skal, så kan du så regne videre, og så kan du gange parentesen ud, så du får, at 2n i anden er lige med 4k i anden. Så kan du så dividere med 2 på begge sider, så du får, at n i anden er lige med 2k i anden. Og så kan du blive ved, og det betyder jo så egentlig, at vores bryg heroppe, den ikke er uforkortelig, fordi at vi, som du har set, kan blive ved med at forkorte den, og derfor må vi så konstatere, at vores antagelse til at starte med, at den var forkert, og derfor er det ikke en uforkortelig bryg, derfor er det en forkortelig bryg, og derfor vil kvadrat 2 være irrationelt. Skuffebeviset kan man bevise ved at forestille sig, at man har 4 skuffer og 5 ting. Og hvis man putter alle 5 ting ned i skufferne, så vil der altså være mindst en skuffe, hvor der er flere ting i.
Og et andet eksempel kan være, at man forestiller sig, at intet menneske kan have mere end 200.000 hår på hovedet. Og i en by med 250 indbyggere vil der altså være mindst 2 personer, som har præcis det samme antal hår på hovedet på samme tid. Og det kan man så bevise ved at sige, eller fordi at der er mere end 200.000 indbyggere i byen, og man ikke kan have mere end 200.000 hår på hovedet, så altså kan de ikke alle sammen have forskellige antal hår på hovedet på en gang.